Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske Wombats. Min kanal, velkommen til. Yay! Jeg tror, jeg skal til at stå lidt tidligere op. Jeg har ikke taget beregning med, at jeg skulle rense ruder, hvilket jeg har skudt de sidste mange dage. Hvilket så gør, at jeg kommer gåsøjne for sent ud til min skolepige. Ja, det er ikke godt med det. Sådan det jo. Godmorgen, godmorgen. Der er 2 grader, og stadigvæk så er der frost på vinduet. Altså, hvad er det for en syg verden, vi lever i, altså? Her troede man lige, at blomster begyndte at springe ud, og alt muligt godt begyndte at ske, fordi at man kan se blomster, man kan se træerne begynder at få blade og skyde, og det hele begynder bare at blive sommerforårsagtigt. Og stadigvæk så ligger vi og slås med frost. Hvad er det for noget? Det er syg verden, vi lever i, mand. Jeg har fået en melding fra en drengs mor her i morges, at han var klar igen til at komme med igen. Så er der lige et stop mere på turen. Så er han også på færden igen. Så det vil sige, at nu har vi 3 stoppesteder, vi skal aflevere skolebørn. Så er det så er alt, som det skal være, eller som det plejer, eller nej, fordi der mangler. Nej, vent lige lidt. Jo, nej, jo, nej. Jeg tror faktisk ikke, jeg har nogen, der mangler i dag. Sådan lige i grove træk, så har jeg ikke nogen, der mangler. Der skulle de alle sammen gerne faktisk være der. Kan jeg nogen? Jamen, vi ses senere. Jeg vil så smutte ud og hente det her skolebarn her. Jeg føler, jeg er for sent på vej ud til nu. Yes, det vil jeg nemlig. Hej på dig, og tutelu, og god rigtig hjertelig dag til dig, og morgen til dig, og hej på dig. Jamen, det er også noget underligt noget at lægge den op kl. 12, og så sige godmorgen hver dag til jer. Det er også totalt urimeligt, men når det er morgen for mig, så siger jeg godmorgen. Når det er god middag for mig, så er det god middag. God aften og god morgen. Og jeg er fløjen lige hjem i køen. Børn er samlet op, børn er sat af, og jeg er på vej ud for et tank. Der mangler 2 streger. Jeg har ikke fået andet ind på vognløbet. Jeg har trykket 2 gange for at se, om der ligger noget lidt længere frem. Det gør der ikke, nej. Så jeg mener, det er maks en time forud, vi kan hente ved at gøre det nummer. Altså, og det er så, ja. Så jeg kører ud af tanken, og det er bare træls. Så jeg tror bare, vi ses senere. Vi ses, når børnene de skal hjem igen. Ej, vi har 12 børn, og vi har 14 ture. Og vi har. Og så har vi højst sandsynligt, det er tirsdag. Jeg kan ikke huske, om det er tirsdag eller kun torsdag, han gør det. Men lille pige på jul. Højst sandsynligt. Mulighed for at lægge. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Det er bare trials. Men sådan det. Det er arbejde for det hele muligheden. Ja, det er også rigtigt, så jeg skal være glad for det. Jeg er bare så glad for at hente folk. Nej, det er jeg faktisk glad for, ikke også? Det er at køre. Det er her, jeg føler mig fri. Det er her, jeg føler behag. Det er her, jeg har det godt. Det her. Det, jeg kan lide det her. Men jeg kan godt lide menneskekontakten. Det skal man ikke tage fejl af. Men jeg kan godt lide at køre. Og tænk så, jeg kan få, altså... Jeg skal ikke betale for brændstof. Jeg skal ikke betale for slitage på køretøjet. Jeg skal ikke betale for noget som helst. Jeg får faktisk penge for at sidde her. Og jeg kan godt lide at køre. Havde det været min egen privatvogn, så er alle udgifter mine. Så det er bare top dollar. Og imellem hver tur, så er det der, jeg enten snakker med jer, eller også så smider jeg noget musik på, og så siger jeg bare... skal du... Og har det hyggeligt, har en fest, har det godt, har det med mig selv. Altså, det er bare det. Så kommer man ud og ser landskabet, kører rundt igennem skoven, ser hvordan træerne de springer ud, og alt bliver grønnere, alt bliver godere, godt og flottere og bedre. Eller, det gør det jo ikke, fordi det er også flot med sne på, det har vi konstateret. Så altså, kartoffel. Men det er jo her, vi oplever noget. Og det er faktisk lidt imponerende, hvor få ulykker jeg egentlig har oplevet. Når man tænker på, hvor mange kilometer jeg er tilbagelagt. Det er utroligt, hvor mange uheld jeg egentlig selv har været skyldig i. Som i 0. Altså, jeg har ikke haft nogen uheld, jeg har ikke haft nogen ulykker, jeg har ikke haft noget som helst, hvor jeg ligesom har tænkt, ja, nej, det kunne godt fjerne min romantik ved det her stykke arbejde her. Tværtimod, jeg er blevet glad for det. Og til senest som i dag, der reagerer jeg lidt anderledes, end de fleste, de vil gøre. Jeg ser en bil, der bremser, og har en lastbil, der kører 60 forud. Og så tænker jeg, har børn nede bag i stedet for, at de hænger ud i selen, så tager jeg lige noget kantsten her, for jeg ved, jeg har bløde dæk på. Altså alt det her, det når at fare igennem mit hoved, før jeg egentlig reagerer. Og så tænker jeg, hvis jeg bremser hårdt, så kommer jeg meget tæt på ens nummerplade, men jeg kan godt nå det. På den anden måde, så vinder måske 1 meter mere eller 2, og så sidder børnene ikke op i selen. Så der reagerer jeg så bare at køre op over kantstenen. Der er ingen børn eller noget som helst, eller noget. De går alle sammen ind på cykelstien længere inde. Altså, jeg når at orientere mig. Det er sindssygt et eller andet sted. Jeg sidder selv og bliver overrasket over. Du har sådan nogle syge evner. Du har nogle syge, reaktionsevner, som i åndssvagt syg. Og så sidder jeg der og tænker, det er sgu da meget cool det her, man. Bilen bagved tænker sikkert, idiot mand, hvordan fanden er du kører kraft i helvede, du skal du forudse trafikken? Det gjorde jeg også. Hvad du ikke ved, det er, hvad der foregår herinde. Og damen, der sidder nede bagved, hun er gået lidt i panik, fordi hun kan godt se, at jeg er meget tæt på hendes hjørne.
Men jeg tænkte, der kan jeg lige være. Og det er bare imponerende, jeg når at registrere alt det her. Der var en gang, hvor jeg kørte ind i Aalborg Midtby, og der var en eller anden, der kørte foran mig. Max 7 meter. Den besluttede sig for ud af det blå og parallelt parkere, for den så en spot. Eller en plet. Så den kører lige nummeret længere frem, klodser bremsen og river den i bakgear og signalerer ind. Og der sidder jeg og tænker, 7 meter, hvad har jeg? Jeg har en kørestolsbruger nede bagved. Jeg har en ældre dame, der sidder ved siden af. Og så har jeg gudjømme, okay, jeg har rabatten, jeg kan køre midt på. Der har en bus, der kommer længere ned. Han kan måske forstå, hvad jeg forsøger at undgå. Og så videre, og så videre. Alt det her, det når bare at florere igennem mit hoved. Og lige så gør jeg sådan, og så er vi nede igen. Ingen kom til skade, ikke nogen som helst blev... Og så sidder de to gamle der og siger, hvordan fanden er det, at folk de kører herinde i Aalborg, hvordan kom de i helvede? Så siger jeg, det må I altså undskylde. Nej, det er sgu ikke dig, det er fandme den røde bil der foran, mand. Okay, jeg siger, nå, det var fandme godt set, det var godt reddet, kraftige... Yes. Jamen, jeg siger da, at ældre mennesker, der fik jeg faktisk lidt selv kulturschok for det sprog, de førte. For de var gale. Der var ingen tvivl om, de var gale. Altså, sådan har jeg forudset, altså, jeg er ikke forudset, men jeg har registreret, før det skete. Og jeg har givet en respons på min føring, før at jeg hang op i røven på en anden køretøj, eller et eller andet i den stil. Altså, erfaring bliver man bare rigere, det gør man. Reaktionsevnen bliver bare mere effektiv. Det er helt åndssvagt. Og så også det, at du lever i den her hurtige kulturverden. Altså, hvis du skal noget, så skal du tænke dig om, før du er der. Altså. Og det er ikke mange sekunder, du har til at tænke på 5-7 meter. Altså. Også selvom du kører 50. Og det gør, jeg tror faktisk, vi lå og kørte 45. Men alt det her, det skal du nå at tænke igennem. Hvad har jeg af muligheder, i stedet for bare at banke op i røven på den bil foran? Jeg kigger aldrig på bilen foran. Hvis jeg kigger på noget, så kigger jeg langt ud i fremtiden. I dag der lå jeg og kiggede på en gyllevogn, som lå og kørte 60 km i timen, og så havde den en bus, og så havde den, var det 4 biler efterfølgende. Og den der lå lige foran mig, det var nummer 4 bil. Altså, jeg kigger aldrig på den bil lige foran mig, fordi så er reaktionstiden bare endnu mindre. Det er jo det dummeste, du overhovedet kan gøre. Jeg ved godt, at jeg har en frynsegode her, eller en fordel, fordi jeg sidder højt op. Jeg kan kigge hen over langt de fleste biler, men det er også derfor, at køretøjet er lavet sådan her. For at du kan kigge hen over biler. Fordi så kan du læse trafikken. Du ved, du har mennesker nede bag. Du skal køre anderledes. Det samme gælder også. Altså, det kan godt være pakke, folk ikke gør det, men de kan i det mindste spænde deres. Nej, jeg kan spænde også mine materiale fast, så. Men mit materiale kan brokke sig. Det kan hans ikke, før det når frem til kunden, og det måske er gået i stykker. Der kører over tanker. Vi snakkes. Montling. Det var så godt solskinsvær, mand. I går. Jeg har været hjemme og fået redigeret, og jeg har sådan lige snakket lidt med buffen og klappet lidt på hovedet, siden det er en god buff. Og så har jeg sådan set fundet at spise. Og gudjømme, om jeg da ikke også lige er på vej op til mine 12 børn. Fordi vi jo gerne hjem. Hold op, det var en ordentlig kloakrør. Med hvad? Vent lige på den der elkabine. Og blinklys, det har du så heller ikke på sådan noget lort der. Så skal du kraftigt pisse ud af den. Jeg kan godt sige, at din hat er nål, mand. Mennesker. Det er det, jeg siger. Mennesker. Kraftigt mere problemfyldt end så meget andet, mand. Hvis vi bare alle sammen gad at kommunikere med hinanden, i stedet for det pace der, mand. Blink, fortæl mig, hvad du har gang i, din nar. Eller så vælger din kubik-scooter. Giv vide, kan man egentlig ikke kun stå ud af en i en side og sådan en? Bare ligge på den side ved døren. Så kan du sgu nok være så træt af det hele, hva? Jeg ligger derinde og er træt af. Så kan jeg altid lige banke på ruden, så kan jeg lige udskyde den fra og så sige, hvad fanden har du gør? Ja, du har blinket ikke din nar, mand. Nu ligger du nede på siden. Og jeg tænker lidt over, hvad du laver, når du kører rundt i trafikken. Det her kommunikation, din gammel hat, nævel, mand. Han var sådan en gammel... Han var en gammel mand med blød hat. Jeg ved godt, jeg er gammel. Men jeg er jo gammel. Hvad laver den lortespand der foran mig, mand? Åh, okay. Den lugtede faktisk fælt og varmt, den der. Den skulle nok... Den lugtede faktisk rigtig varmt. Måske man skulle overveje noget kølervæske til den der, så den ikke brænder sammen. Og det var sgu ikke godt, dog.
Der burde man nok lige pille motoren af, så man kan få vandet til ned at køle motoren. Jeg vil sige, hver dråbe den... Altså, den lugtede varmt. Og hvordan varmt, det ved jeg ikke, hvordan jeg skal forklare, men jeg kunne bare lugte, at det der, det var en forkert varme. Altså, den lugtede varmt. Den lugtede ikke udstødning, den lugtede ikke varm kobling, eller varm mot, eller varm dæk, eller noget sådan noget. Den lugtede varmt. Lidt ligesom en radiator. Hvis du nogensinde har stået ved en radiator, der bare har været på fuld skrue, og bare står og koger helt vildt, og bare helt vildt galt på det hele, den der lille radiator der, den kan godt være galt på det hele. Og så står han bare og koger. Sådan en radiator, den form for varme, der kommer derfra, det var lidt den varme, der kom ud af den der. Jeg ved ikke, om det skal være en gammeldags radiator, eller gammeldags... om det skal være en speciel radiator-type, for at den afgiver den lugt der. Men jeg mener, der er mange af jer, der bor med gulvvarme i dag. Hvordan fanden skulle I nogensinde kæmpe noget? Til de gamle, kære folk, eller de ældre, de folk, der er lidt højere oppe i alder. Det er nok nærmere dem, jeg snakker til, fordi de ved, hvad en radiator er. De ved, hvad det vil sige at stikke snuden ind i en... Så blev den beskidt. Lorte landmand! De ved, hvad det siger at stikke snuden hen til en varm radiator, eller lægge hånden på en varm radiator. Den har bare en speciel lugt sådan noget. Så det er jeg snakker til. Ikke den unge generation, fordi de aner ikke, hvad en radiator er. Jo. De er født med en iPad i hånden, og det er den måde, de holder varmen på i fingrene. Vandet det ydt ind med min iPad. Det er ikke, fordi jeg vil lave iPad-reklame, fordi jeg synes faktisk, det er noget jøl og pang. Men det ligger bare så godt i ordet, eller så godt i munden et eller andet sted, at man ikke siger tablet. Tablette. Og hvis man endelig gør, så siger man tablet. Og ikke tablet. Tablette? Skal du have en tablette? Ja, skal jeg. Nej, en tablette. Jeg har lavet blod om to. Ja, tablet mere. Ej, man skulle nok have været herinde. 12 børn! Her kommer jeg! Jeg har min læbe, og jeg har min lille pige, og det er sådan set det. Drengen her har vi sluppet af med, dengang da han flyttede skole, så sagde de, at han skulle til at gå på nogle andre tider i stedet for. Så han er med hjem hver dag 15 nu. Det er ret nok, så der er en mindre at holde styr på, fordi han havde også nogle... Altså mandag, torsdag, fredag var han med hjem klokken 3. Tirsdag og onsdag var han med hjem klokken 12. Det er rart nok for ham at komme frem og tilbage, når han gerne vil hjem fra skole. Men det er slut nu, de der 12 ture med ham. Så det er kun en tøse, vi har på 12 ture nu. Yes, jeg kører nu. Vi ses senere, når jeg har læst dem af. Så må vi se, om Yberfyrsten han finder på en eller anden tovlig idé der. Du ved nok. Som han jo så tit godt kan finde på. Med de der tovlige idéer der. Jeg har kørt mine 12 børn og er nu på vej hjemover, og det regner helt vildt på min forrude, hvis du føler, du kan høre nogle ekstra lyde, der ikke skal være der. Så er det altså bare regn på forruden. Det er den der rude, der vender fremad. Det er den største rude. Det virker også rimelig stort. Men det er ikke større, som det gør sådan. Hvis den ikke var der, så fik jeg vand i ansigtet, og det er rart, jeg ikke får det. Og de der landmænder der, de er med træls med deres jord og mudder lige op på min vej her, hvor jeg kører, som ellers bare lige har været... Helt spektakulært de sidste mange dage på grund af sol, tørvejr, sol og tørvejr. Men det er det ikke mere. Nu er det regn, mere regn, våd. Jeg er lidt spændt på at se, hvordan min bus den ser ud, når jeg nu kommer hjem og stiger ud af den. Jeg vil køre hjem og redigere. Har sat 12 barnen af, kører hjem, har ikke fået noget ud over på telefonen, så du klar over det. Og så kører jeg hjem i dag, ikke? Okay, godt. Hej. Vi ses senere, når der skal hentes. Men jeg har ikke hørt noget fra Yberfyrsten, vil jeg lige sige. Jeg har ikke hørt noget fra Yberfyrsten. Og der er det. Der var det. Vi ses. Hej på dig. Ej, det var da mærke noget godt. Jeg fik en aflysning på min 14. tur i dag. Så det er lidt træls. Så jeg er på vej op til min sidste tur. Min 15 børn. Det er ikke fordi, der er 15 børn. Det er ikke fordi, der er 3 børn. Det er bare klokken, snakker her. Til dem, der ikke ved det, så er det klokken. Det er ikke fordi, jeg har 12 børn. Jeg har 8-9. Det er 8-9 stykker, tror jeg nok, det er blevet til. Tror jeg. Men for at være helt ærlig, så holder jeg ikke styr på det. Jeg har bare adresserne, og jeg ved, hvor jeg skal samle op henne. Hvor jeg skal sætte af henne. Og hvis der er nogen, der melder syg, så er de syge. Så skal jeg ikke køre der forbi. Altså, jeg ved det bare. Jeg ved ikke, hvad det er for noget. Om det er en dårlig adfærd, eller dårlig opførsel, eller... Jeg ved det ikke. Men jeg vil være sidst på dagen. Det er ved at være sidst på dagen. Jeg har den her tur her som den sidste. Og så er det simpelthen hjem, og så har jeg forhåbentlig en aftale med en, som... Og det her, det lyder mærkeligt. Det her lyder bizart. Men jeg så et sæt fodtøj på et tidspunkt. Til et fotoshoot. Og den her person her har jeg så fået kontakt med. Og har så skrevet lidt til den her person her, og sagde, at jeg var lidt fascineret over det fodtøj der. Og så kommunikerede vi lidt frem og tilbage om, hvad der kunne være fedt.
at lave billeder med eller omkring, og det som hun et eller andet sted havde ønsket og tænkt sig, var ikke det hun fik taget billeder af til fotoshoot den dag. Det blev sådan mere noget prinsesse opstilt, og det var faktisk ikke det hun rigtig ønskede. Det var hun faktisk ikke ked af. Og så siger jeg, ved du hvad, den dag du har lyst og tid og overskud og energi, jamen så kan vi da godt finde ud af et eller andet, hvor vi laver noget sammen. Det skal du ikke tænke på. Og så fortalte hun mig lidt om det billede her, hun havde i sit hoved. Altså sådan som mit hoved standard det, ud fra hendes forklaring. Banger, mand. Banger! Altså det er et ret fedt motiv et eller andet sted, sådan som jeg ser det. Men nu ved jeg ikke, om jeg kan lave det, som jeg ser det ind i hovedet. Så det er jeg sådan lidt nysgerrig på. Men pointen er, at det her pigebarn her, hun har et fodtøj, som jeg bliver ret fascineret af. Og til det her shoot her, der jokede vi sådan lidt med det. Der jokede vi lidt med det og gjorde lidt grin med det, og var egentlig, det var egentlig nok mest tiltænkt som værende sjov, skæg, fis og ballade. Og ikke noget, der havde noget i sig. Men jeg mente det faktisk helt bundærligt. Helt bundærligt mente jeg det faktisk inde i mig selv. Og det er lidt svært, når man så jeg måtte jo gå hen og sige til hende pigen her. Jeg ved godt, det lød som joke, og det lød meget sjovt og sådan noget, men jeg mener det faktisk helt seriøst. Dit fodtøj er lidt fedt. Og så spurgte jeg så en af de andre modeller, om hun kendte navnet på hende der, og så spurgte, er du sød at tage kontakt til hende og spørge, om jeg må oprette en kontakt til hende, for jeg kunne virkelig godt tænke mig at skyde det billede, jeg snakkede om. For jeg tror, det kan noget. Og hvad er det så for noget, Brian? Jamen, det er pointen er her, at hun har noget fodtøj, som jeg synes er ret unikt. Og det har sådan en grov side, og så tænker jeg, at det er, der er noget groft, noget fint, noget... rustikt, noget... jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Men der er et eller andet over det her fodtøj, hun har, som er også lidt macho. Og så tænkte jeg, noget så elegant som en rose, eller en rød tulipan, eller et eller andet. Enten ned i støvlen, eller ned i fodtøjet, eller hvad det nu er. Eller sådan lidt rundt om, eller et eller andet. Der er et eller andet der, som jeg ikke lige har det feminine touch på endnu. Så på den konto der tænker jeg, at det er nok lige noget, jeg skal have arbejdet lidt med. Men jeg har simpelthen fået lov til at låne det her fodtøj, og det er sådan set det hele essensen af etikken. Hele min forklaring, det er, hvad det gik ud på. Jeg har fået lov til at låne et særligt fodtøj af en pige, som havde et fedt sæt fodtøj, som jeg fik øje på til et fotoshoot, og det er det. Men ja, det er den korte og kedelige udgave. Jeg kan godt lide de lange. Jeg kan godt lide de lange og de fede udgaver. Det kan jeg godt. Så det vil jeg... jeg har 5 tulipaner til at vokse ud i haven, og dem glæder jeg mig faktisk lidt til at se, når de er... de er blevet lidt røde. De var grønne her den anden dag. Og så tænkte jeg, okay. Lige så begyndte jeg at se, solen skinnede meget, og varmen var omkring 10-11 grader, og sådan. Så kunne jeg godt begynde at se for mig, at det begynder nok at gå ret hurtigt med de der tulipaner, der de springer ud. Og det ønskede jeg jo ikke, før jeg havde støvlen. Og før jeg ligesom har sat lyset op og gjort motivet klar. Så det faktisk kun er de her tulipaner, vi skal have fundet ud af. Hvor skal de være henne? Hvor skal de ligge henne? Og når vi siger mig, vi, så er det mig og mit ego. Fordi pigen, hun er lidt generet og ikke rigtig... og det forstår jeg jo godt. Og det er også derfor, at jeg har sagt til hende, når hun har klar og lyst og har tid og overskud, så skulle vi da prøve at se, om vi ikke kunne finde ud af at skyde det billede, som hun har snakket om. For det ville jeg gerne være med til at skyde, for jeg synes, det lød mega fedt. Det tror jeg, hun arbejder lidt på med sig selv. Og så har hun snakket om, at hun gerne tager en veninde med til næste fotoshoot eller et shoot eller et eller andet. Og siger, det gør du bare, hvis det gør dig tryg eller giver dig god ro i sind eller sådan noget. Ingen problemer. Jeg glæder mig lidt til at skulle skyde noget med hende her. Men det jeg ønskede allermest, det var, at vi skød det billede, som hun har sat op ind i sit hoved. Fordi det skal jeg nok lige have leget lidt med og arbejdet lidt med, for jeg har ingen idé om, hvordan jeg skal skyde det. Ikke det fjerneste. Men jeg har jo det der med, at jeg vil gerne skyde det bedste i kamera, og der er sikkert mange, der har haft Photoshop eller et eller andet, som kunne have gjort noget fantastisk ud af det her billede her. Men det ønsker jeg jo bare ikke. Jeg ønsker gerne at skyde så godt som muligt på stedet. Jeg vil ikke være sådan en, der går ud og skyder et billede og tænker, okay, når du så kigger på kameraet, så tænker du bare, what the f***. Bip. Og så kommer du hjem, og så renser du det hele i Photoshop. Altså, det er jo ikke, hvad jeg ser som en fotograf. Altså, så kan du lige så godt bare klik, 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 og så gå hjem, og så lad din fantasi rende løs med en computer, AI, eller CIA, noget, et eller andet, whatever. Og det gider jeg bare heller ikke. Jeg vil gerne have, at man ligesom kan skyde så godt et foto ude på stedet, og så prøve at redde resten. Og ikke bare sige, jeg skyder noget og laver det hele derhjemme. Ja, så kan man lige så godt lade være med at skyde et billede, så kan man lige så godt bare gå ind på IA, og så få tilsnuset til alt det, man har brug for til sit motiv,
og så lave resten med whatever. Giv den gang snakke om det. Så det glæder jeg mig faktisk lidt til, det motiv der. Jeg glæder mig lidt til at se, om vi kan få det standard. Jeg glæder mig lidt til at se, om jeg har lyset til det, om vi kan få de ting frem i billedet, som hun snakkede om, og som jeg også har dannet mig. Spørgsmålet er, om vi har dannet det samme billede, om hun har et helt andet, et meget mere aggressivt, et som jeg måske ikke engang kan frembringe. Så begynder vi at blive noget tricky. Jeg er den, der er smutski. Så ses vi efter de her skolebørn her, de er aufgesatzen. Aufgesatzen, ja. Eller hvad sådan er det nu hedder på tysk. Jeg har ikke den fjerneste idé om. Men det går nok. Ja, ja, det går nok. Så vi snakkes, vi ses. Hej. Det er frygteligt at ikke vide, hvad man skal have at spise. Jeg hader det faktisk lidt. Og jeg kender ikke noget sådan snilt, hurtigt, nemt et eller andet, halløj. Kender det ikke? Eller, jo, det gør jeg. Jeg kender mig. Men, hvad hedder det? Det jeg egentlig gerne vil her, det er sådan set at bare sige, tusind tak, fordi du kigger ind. Mit navn er Brian Holden Flyvende. Vi ses på. Moin! Bang. Det er det, jeg egentlig gerne vil gøre. Men jeg vil også gerne sige, at jeg har samlet skolebørn op. Jeg har sat skolebørn af, og nu er jeg på vej hjem for at tage afsted igen. For at hente de der støvler der. Rapsmark. Så snakker vi billedet igen. Det er snart højsæson for fotografernes sindssyghed med at komme ud i det gule raps og bare tæskløs rundt derude og knipse nogle billeder og alverdens ting og sager. Så jo, det er ved at være højtid. Den er lige ved at være op over den sæson nu, så det er bare fedt. Det var to mennesker, der gjorde det sublimt. De blinkede sindssygt langt væk. Og den første startede, så gik den anden i gang. Og de havde tog stille og roligt farten af. Og stille og roligt. Ej, det var lækkert at se, man. Jeg blev helt... Jeg blev helt savleren-agtig. Men jeg skal hjem og finde på et eller andet spise også på et eller andet tidspunkt. Jeg skal have fundet... Og Kirsten, hun skal lige ud og gå en tur. Jeg smutter over hen af de støvler der. Det er faktisk totalt lokalt lige herovre, og det er derfra, jeg kender personen. Det er fordi, den anden person, som jeg kender, den er oppe i Aarhus, og det er den, der har skabt kontakten imellem. Jeg har ikke så meget at sige andet. Jeg skal hjem, have noget at spise, køre derover. Eller jeg skal faktisk derover først, fordi jeg har lovet at være derovre kl. 17. Så det vil jeg lige gøre først, inden jeg gør noget som helst andet ud over Kirsten. Fordi jeg er en mand af mit ord og holder gerne mine aftaler så godt, så vidt som muligt. Og hvis jeg ikke kan overholde mine aftaler, så ringer eller skriver jeg, så snart jeg ved, at jeg er ved at være forsinket. Og det synes jeg er en rigtig god indstilling at have, i stedet for den der. Hvorfor skal personen sidde og bare vente på dig? Hvorfor skal personen sidde og bruge sit tid, sit liv på sådan en knoldesparker, der ikke kan finde ud af at være på det rette sted på det rette tidspunkt? Og hvis det er, at der er en hindring eller en forhindring, eller mit arbejde ved en hindring, jeg får en skrivelse om, jeg skal lige gøre noget andet, inden jeg får fri, jamen, så skriver jeg det til hende, eller fortæller hende det til hende, så hun er klar over det. Fordi jeg hader selv at sidde der og bare kugle ure og vente på folk. Jeg hader at sidde over hos lægen, når jeg kunne bruge 10 minutter længere på noget andet. Altså, nej. Jeg synes, vi venter så rigeligt i vores liv. Så rigeligt, at der er ingen grund til at vente mere. Tusind tak, fordi du har brugt din tid, dit liv, på at kigge herind på kanalen og se mig fjolle rundt og hvad jeg brugte min hverdag på. Tusind tak for det. Det vil jeg gerne lov at sige tak til dig for. Og så vil jeg gerne lov at sige, mit navn, det var Brian, og det her, det var den danske brummebasse. Jeg håber, vi ses igen i morgen, og indtil da, kan du så ikke bare lige holde den flyvende, til vi ses igen. Moin!